noget sådan? Ja, jeg har haft længe, faktisk. Jo, hvad er det her? Er det Dansk Vandrelaug det her, Claus? Er det Dansk Vandrelaug det her? Nej, det er Lars Abrahamsens vandrelaug. Okay. Men han har forberedt sig godt, så jeg er sikker på, at det bliver lækkert. Ja, det tror jeg på. Ja. Det bruger man ikke her. Åbenbart. Hvad fanden er det der for en sport? Santa Monica. Det giver sig selv. Maven står af, hvis man holder for længe. Kæft, den er sej, den bitte der. Eller en pige, eller hvad det er. Yeah, this guy's number one groupie. Look at that! Oh, that's so scary. Jeg kan godt klar over den, du kan se. Ja. It's so wild. Nu spiller han. There you go. Hello. The shizzle. There you go. Where you from? Where you from? Guys, if you're ready for the grand finale, say yeah! Yeah! Everybody listen up! What's up? My name is Thriller. That's him! I'm about to attend. Burger and fries. Did you guys not eat yet? There's nicer Jeg vil da også sige, altså jeg er da også en af dem, når der er i serien politikken, så hopper jeg da over det. Fordi der er ingen grund til at give dem muligheden for at blive fuld. Det bliver så. Vi vil have et billede med alle. Ja, det er godt, man har fået lidt af dig. Når du skal hjem i nat, så er det bare at sætte det der på, så kan jeg se det op på værelsen. Så hvad jeg lige skal prøve at se, hvad jeg har. Jeg synes ikke, der er noget glimmer i det der. Det blinker jo overhovedet ikke. Nå, kan man indstille? Er det noget med, skal der være hjerne, hvad hedder det, aktivitet for at det virker? Nå. Hvad fanden er det for noget, vi står i her nu? Jeg har hørt om det der Microsoft. Yeah, anyone can go out on this, so pay attention. Name two cities that are represented by Las Vegas hotels. Får du også spotbejser? Hvad så?